Her fredag sidder KP TV med 2 tidligere udsendte soldater, Høgni og Brian. Vi sidder foran Christiansborg Slotsplads, hvor I holder til sådan hver hverdag fra 1 til 3. Hvorfor gør I det? Ja, det er jo fordi, der er en masse ting, der er forkert eller galt i det her land her. Personligt begyndte det for mit vedkommende, da jeg fandt ud af, at NATO basalt set er en terrororganisation. Stort set alle de krige NATO har deltaget i, så længe jeg kan huske i hvert fald. De har ikke rent mel i posen. Det har været baseret på magt og profit, og har ikke rigtig haft noget med frihed, demokrati eller det danske folk at gøre. Så jeg vågnede op og fandt ud af, at vi er blevet pænt groft misbrugt. Det synes jeg så, at på tide, at det kommer ud. Folk får det at vide. Hej, mit navn det er Høgni Petersen. Jeg er 27 år og er tidligere udsendt dansk soldat. Var i Afghanistan i 2010 på ISAF hold 9. Min primære opgave dernede, det var som primær sweeper i min gruppe. Det er ham, der har minesøgeren og sweeper-stillinger og går forrest, når ens gruppe går forrest. Jeg var i Afghanistan i 4 måneder, 4,5 måneder, så blev jeg sendt hjem, da jeg havde fået det dårligt. Da jeg havde set rimelig mange, for mange af mine kammerater blive sprunget i stykker. Så der kunne jeg ikke rigtig mere. Er det noget i samme stil, du tænker, Brian? Præcis det samme. Altså, de har taget røven på os, for at sige det på godt dansk, jo. Manipulerer med befolkningen, og ikke mindst også, jeg var så dum dengang at tage afsted 2 gange. Det, der i sandheden er sket dernede i Afghanistan, det er, at vi har været nede og afskærme, så der er blevet bygget pipelines for det Kaspiske Hav, der er blevet stjålet opium og nogle mineraler. Jeg ved ikke så meget om det med mineralerne, men jeg ved, at opiumsproduktionen den steg med over 3.300% siden vi er gået ind i NATO. Og det er officielt tal. Afghanerne har ikke fået nogen penge. Der er ikke noget fred, frihed, demokrati, selv ikke herhjemme. Men folk lever i en illusion om, at det er der. Det er der ikke. I er begge 2 veteraner. I Danmark i efteråret 2010 sagde man, at der havde været omkring 50.500 udsendinger, med lidt over 26.000 soldater afsted, som så fordelte sig på de udsendinger der. Hvordan ser I det danske samfund takle den her veteranproblematik? De takler den jo ikke overhovedet. Der er lidt mindfulness og noget, men størstedelen af de soldater, der har været udsendt, også tilbage fra Bosnien af, men primært Irak og Afghanistan, som jeg selv har været i, får ikke nok behandling. Og den behandling, der er tilgængelig, er slet ikke up-to-date, og er slet ikke anvendelig, og er totalt ligegyldig og ubrugelig sådan set. Og når de så ikke kan gøre det, så begynder de bare at medicinere folk og tror, at det er en løsning. Men det er en helt anden snak jo med, hvad der er af forskellige midler, der kan rent faktisk helbrede os for alverdens sygdomme. Man kan starte med at spise sundt. Men det nytter heller ikke noget, når man går ned i supermarkedet, der er genmodificeret mad og gift i, og kemikalier og pis og lort, du ved det. Skal jeg lade være med at blande tingene sammen, men... Altså, jeg er dybt rystet over Balkandrengene for eksempel. Det piner mig at se, hvordan de bliver behandlet. Rigtig mange af de drenge der, de har set nogle rigtig, rigtig grofulde ting. Og de er slet ikke blevet anerkendt på nogen måde. Mange af dem er først brudt sammen 5-10 år efter. Og de får ingenting. De får ingen støtte, ingenting. Jeg er nødt til at sige, at Danmarks nok mest anerkendte veteran herhjemme, en der hedder Jakob ved fornavn. Han blev såret 2 gange i Afghanistan af en finskytte og nedkæmpet begge 2. Han har været inde og spise til middag med kronprinsen og anerkendt og virkelig officielt, ikke også? Lige nu kan han ikke. Han har ikke råd til at leve, fordi de er så langsomme med at anerkende sagerne og sådan noget. De gør ingenting, hjælper os med vores arbejdskab. De lader os bare sidde derhjemme selv. De fyrer folk, der har mistet lemmer inde i hæren, fordi de ikke kan klare en træningstilstandsprøve. Selvfølgelig kan de ikke klare den, når de mangler lemmer, så bliver de fyret. Efterladt. Og det er dem, du snakker om, og dem fra Bosnien af, fordi det berører os meget dybt det her. Det er derfor, vi står her og giver energi, for det kan simpelthen ikke være rigtigt.
Noget af det, du jo har snakket om tidligere, Høgni, det er det her med NATO's måde at operere på, den syriske frihedshær, og det er noget af det, der får dig vendt til at være imod krigen, og ligesom en opvågning, siger du. Vil du forklare det? Jo, altså, min første tanke om, der var et eller andet galt, den kom jo nok, da de ikke fandt noget som helst i Irak. De fandt jo ingenting, men det slog jeg sådan rimelig hurtigt hen igen. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg gjorde det, men så hører jeg så, at NATO begynder at angribe Libyen. Det giver ikke rigtig så meget mening op i mit hoved, fordi jeg har ikke rigtig hørt om Gaddafi i mange år på det tidspunkt. Men der havde jeg det ikke særlig godt, så der kunne jeg ikke rigtig overskue at researche særlig meget, så det slog jeg også bare hen. Men så da NATO begyndte at bruge en enkelt vildfaren mortergranat, der var fløjet fra Syrien ind i Tyrkiet som undskyldning, eller de kaldte det for et regulært angreb fra Syrien på Tyrkiet. Så der var ikke noget suverænt land, der vil angribe et andet suverænt land med en mortergranat. Slet ikke, når deres styrker ved fuld styrke ville være mindre, 3-4 gange mindre end Tyrkiet eller sådan noget. Det ville man bare ikke gøre. Altså, hvis du endelig ville gøre det, så ville du trykke hele lortet af på én gang. Altså. Du fyrer ikke en mortergranat af. Og den mortergranat kom fra den nordlige del af landet, som oprørerne havde kontrollen over på det tidspunkt. Der begyndte det hele bare at virke alt for bizart for mig. Så begyndte jeg at researche, hvad der foregik inde i Syrien. Så fandt jeg så ud af, hvad den såkaldte frie syriske hær rendte rundt og lavede. Og det var bilbomber foran beboelsesområder. Jeg så levende mennesker blive smidt ud fra hustage. Krigsfanger blive henrettet. Bagbundne civile med bind for øjnene. Først fik de lige 2 skud med en AK, og så blev resten af magasinet lige tømt ned i bagefter, mens det stod og fejrede det. Basalt set, det som de fortæller os terrorisme er, det værste af det værste støtter vi ind i Syrien. Tak skal du have. Du har noget til for? Ja, fordi at det er det gamle vin på ny flaske, om og om igen. USA med Irak, masseødelæggelsesvåben. De spreder det i medierne som propaganda, og så når folk har hørt den samme løgn i 1,5-2 år, så hopper de på den. The problem, reaction, solution. Hver eneste gang. De gjorde det samme med 9/11. De bomber selv en bygning, for det er Osama bin Laden og hans bavianer. Det tror befolkningen på, når de har hørt det nok, og så angriber vi. Han har fået en meget fin position på grund af det der. Og nu gør de det igen med Nordkorea. Nu spreder medierne det igen. Det er det samme. Jeg kan se lige igennem det. Det kommer ikke til at ske med deres atomkrig og alt det. Men de spreder det. Og bare derfor, at de taler om det. Det forstærker det. Du ved, så de kommer væk fra, hvad der i virkeligheden, hvad livet drejer sig om. Og sådan har det været lige siden 1. og 2. verdenskrig. Det er det drejer sig om for deres regeringer, og så videre, så videre. Det er at afholde mennesket for, hvad vi i virkeligheden er. Og det gør det med krig og med penge og med magt, og de har gjort det med religion. Men nu er det penge. Nu skal alle bare tvinges i bund. Altså, hej, mit navn er Brian Nielsen. Jeg er soldat og veteran. Jeg har været i Kosovo på hold 7 og 10 Alfa, og så har jeg været i Afghanistan på ISAF hold 1 og 4. Hold 1 som elektronisk efterretning, og på hold 4 var jeg afsted som signalmand sammen med panserinfanteristerne, altså som infanterist. Det er min baggrund for at sidde og tale om de her ting. Blandt andet, jeg har haft i alt 13 år i hæren, hvor de sidste 4 år har været, som man beskriver det, igennem helvede for mig. Jeg har haft posttraumatisk stress og depression og alt, hvad der dertil hører. Men nu er jeg vågnet op på den anden side, et sted, jeg ikke troede eksisterede, og har det egentlig godt, og kan ikke bare sidde derhjemme med al den viden, jeg er kommet til at besidde. Så nu deler jeg det med alt og alle, fordi at der er noget galt i Danmark. Ja, fordi I har også tidligere set snakket lidt omkring det her med økonomien i det, og hvad der bliver brugt af ressourcer på krigene. Nu vader der lærer rundt her utilfredse, fordi de skal ligesom beskæres. Hvad er jeres kommentar til det? Jeg kan huske en meget bestemt, specifik artikel, jeg læste dengang, at USA tæppebombede noget på Balkan, Kosovo og det der sted. Det var 3 måneder, ikke også? Der var en artikel, hvor de skrev, at den mængde penge, der blev brugt på ammunition, det svarede til, at hver evig eneste individ af en familie i Afrika kunne modtage 63.000 danske kroner om dagen, mand. Bare lige for os. Det er billigere med fred.
krig er meget dyrt, og det koster på alle kontorer. Det gør det ikke med fred, det kan vi alle have i virkeligheden. Men der er nogen, der spekulerer i det, fordi at det er profit og penge og magt, det handler om. Og det har det altid været. Ja, der har aldrig nogensinde igennem tiden været befolkningen, der er kaldt på en krig. Det har der aldrig været. I al den tid, hvor der eksisterede imperier, så har det altid været oppefra, at de har fortalt, at nu bliver I nødt til at tage ud, fordi at de tror jer, de kommer og voldtager jeres kvinder, de kommer og slår jeres døtre og jeres sønner ihjel. Det er den samme gamle historie, de har kørt gennem flere tusind år, så længe imperierne har stået. Fordi det er måden, de får mænd som os til at slås på. De bruger vores kærlighed til folket, til vores familie, for at få os til at gøre de ting, vi gør. Jeg har brugt som argument, da jeg var hjernevasket og dum nok til det, og jeg tog afsted 2 gange på hold 1 og 4 i Afghanistan, at hvis jeg ikke gjorde det, når folk spurgte mig, hvorfor jeg til Afghanistan, jeg var hjernevasket og bildet ind til at stå og sige, at hvis jeg ikke gør det, så kommer Taliban herop og skærer halsen over på min mor og min lillesøster. Så selvfølgelig tager jeg afsted. Som Høgni siger, de misbruger vores kærlighed. Altså sådan, vi er de første, der stiller os op, hvis der er noget ballade, fordi at, sådan er vi. Men vi har hjertet det rette sted, vi er ikke interesserede i at træde nogle over tæerne, men når man bliver manipuleret og løjet for hele sit liv med patriotisme, pistoler og Arnold Schwarzenegger og generaler og det hele, og bare Vesten og dem med turban, de onde, du ved, der begynder at danne sig et lille billede af, hvad der i virkeligheden er foregået. I går også nu her, kan man sige, med jeres aktivisme og modstand mod krigene ind i sådan en tradition, som man har haft i USA i mange år, med Vietnam-veteraner mod krig og så videre. Har I overvejet at prøve at lave sådan noget veteranforeninger mod krig, eller arbejde i den retning? Hvad siger jeres tidligere kollegaer til det, I foretager jer nu? Ja, altså, det er jo meget svært for os at sluge den her, når vi får det at vide. Fordi det er jo 180 grader af alt, vi tror på. Da det gik op for mig, hvor meget jeg var blevet løjet for, hvor meget jeg var blevet manipuleret. Så det eneste, jeg sad tilbage med til sidst, det var som sådan mine holdninger og mine moraler. Alt andet, det var væk. Alt det, jeg troede på, det var løgn. Du ligger genkendende, Brian? Ja, men det der så skete, når du spørger på den måde, det er, at så fordi man indser de her ting her, så går det også op for en, at det er lettere for et familiemedlem, eller en kollega, eller en kæreste, at skære hånden af en og læbe en som sindssyg, end det er at tage sit verdenssyn op til genovervejelse, fordi det er helt skævt, mand. Alt er upside down. Han knuser mit hjerte hver gang, vi snakker om de her ting, eller jeg gør det selv, jeg ved ikke, fordi det er ikke for sjovt, vi står herinde. Vi prøver virkelig at bare have det godt, og jeg er blevet afhængig af at komme ind og få alle de knuser af de dejlige mennesker, der støtter op om det her, fordi de også ved det. Men den er svær, fordi det separerer os fuldstændig. Alle mine gamle barndomsvenner, de er ikke parat til det her. Jeg har aldrig afskrevet nogen af dem, men de labeler mig som sindssyg, så min ekskæreste ville have, at jeg bare skulle have medicin og fortsætte i den dur der. Ja, nu har jeg også sat mig ind i, hvad medicin og Prozac og hvad de her ting i virkeligheden er. Altså. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg er ked af, hvis jeg var ridet op i noget her, men hvis vi prøver at kigge sådan lidt mere fremad, så står I herinde hver hverdag fra 13 til 15. Vil I sige lidt mere om sådan de aktiviteter, I laver, eller hvad der er, I ser lidt fremad, og hvordan I opfatter den kamp, eller den modstand, I nu sætter op? Ja, altså først og fremmest så skal folk jo informeres om, hvordan tingene i virkeligheden hænger sammen. Sandhederne skal frem. Folk skal vide, hvad der sker. Og derefter, der kan vi så begynde at tage fat i de intelligente løsninger, løse problemerne, fordi vi har løsninger på alle problemerne. Vi kan lave alt bæredygtigt, hvis vi vil. Der er masser af løsninger, men der er tilsyneladende nogen, der står i vejen, så vi ikke får lov til at bruge dem. Og det er bare den stopklods, der skal flyttes. Så kan vi komme fremad. Har du mit navn på? Om jeg har noget med mit navn? Det er det, du kan ikke så. Så gør det, så må du kan godt få mit navn. Prøv nu her. Til at starte med, så skal jeg bede om dit navn. Nej, nu fortæller du mig dit navn, kammerat. Fordi jeg er et menneske. Du repræsenterer Carsten. Tak. Carsten, hvad? Ikke med. Det er dit patruljenummer. 26.
25, 26. Kom, nu skal vi med her. Nej, du skal ikke stresse. Prøv at høre, du har ingen autoritet over mig, min ven. En af de ting, jeg også vil høre, det er, at i begyndelsen af Irakkrigen, i begyndelsen af Afghanistan-krigen, var der store sådan, protester, antikrigsdemonstrationer. Oplever I det, eller opfatter I det, eller hvordan tænker I om dem, eller er I bevidste om det på det tidspunkt? Var det det? Jamen, det har jeg aldrig oplevet sådan noget der. Det har jeg ikke set. Det er jo medierne. Medierne er privatejede virksomheder. De styrer os hen i en retning, hvor de vil have os hen i. Og de viser os ikke de ting, de ikke vil have, vi ser. For eksempel er det ikke et år siden, der var Occupy på Rådhuspladsen. Det vidste jeg ikke engang. Nej. Overhovedet ikke. Altså, alting bliver mørklagt, medmindre de vil have, vi skal vide det. Det er helt til griner, altså. Det er pinligt jo. Nu nævner du medierne, altså når man er udsendt, hvordan oplever I så det billede, I får af Danmark? Hvordan oplever I det nyhedsbillede, man har dernede? De spreder bare frygt hjemme i befolkningen. De efterladte herhjemme, som lever i uvidenhed i forhold til deres drenge, der render rundt noget. De bliver bare fyldt med frygt. Altså, det er jo hver gang, at der kommer noget midt. Nej, så tænker de på os, og det er præcis det, de dyrker. Vores system og medierne og det hele der. Det er frygt. De spreder frygt i befolkningen, så de netop bliver afholdt fra at leve og nyde sit liv. Hvis I nu her skal ligesom sende et ord ud til jeres tidligere kollegaer, eller sådan generelt ud til befolkningen, hvad skal det så være? Ja, sæt jer ind i tingene. Lad være med at tage vores ord for gode varer. Begynd at researche tingene. Tag det fra en ende af stille og roligt. Det er kvarter 20 minutter, så vil I kunne se, at der er måske et eller andet om der, man måske skal prøve at researche lidt dybere. Jeg brugte 4,5-5 måneder intensivt, fra jeg starten fandt ud af det her, på bare at sidde og søge på internettet, finde oplysninger, fandt jeg et eller andet, der var relevant, så fandt jeg det fra flere forskellige vinkler for at få det bekræftet fra forskellige kilder. Det er som sådan den eneste vej til rigtig information, som jeg ser det, fordi vores medier, de manipulerer bare med os. Ja, et godt råd. Sluk fjernsynet eller smid det ud, og så brug internettet, men vær meget kritisk. En efterretning, jeg har været 6 år i elektronisk efterretningstjeneste også, det er derfor, vi kan gøre de her ting her. Vi ved, hvordan man laver dem, og det er ret simpelt. Uafhængige kilder, der stedfæster det samme. Og brug internettet, men brug forskellige server og sider og sådan noget der. Det er ikke for sjovt, for at det ligger de her ting ud. Men der er sådan en tendens til, at de mennesker, som kun læser aviser og ser fjernsyn, de afviser internettet fuldstændig. Og internettet er kun tosser, der intet liv har, og man bruger alt deres tid på at lægge ting ud. Det kan man ikke stole på. Nej, det kan man ikke stole på, men medierne, TV2 og de fortæller det hele. Alt, hvad du skal vide. Tro på det. Mange tak skal I have, dreng.